Synes jeg så, vi skal tilbage til Peter. Var det det, du hed? Tak skal du have, Ditte. Vi er jo her i Rødovre Indoor Skicenter, hvor at man har nogle kunstige bakker, og dem kan man sådan set hælde alt efter, hvor hurtigt man vil køre. Og så er der et rullebånd, og så står skiløberne heroppe. Og Rolf Tybjerg, det er jo sådan set dig, der har fået ideen til det her for et stykke tid siden. Hvorfor? Jamen altså, vi bor jo i Danmark, hvor der ikke er nogen bakker, og folk skal have lov at stå på ski, og der er mange, der står på ski. Så et perfekt træningssted, det var det, der skulle til. Det er ved at være 5 år siden, og nu kører det. Hvad betyder vejret, hvis man kan sige det, for det skiløb her? Ej, det er så det. Der er ingen dårlige skidage på grund af vejret. Vejret betyder ikke noget. Måske kan det være, at folk de har lyst til at komme indenfor, hvis det regner osv., men ellers ikke. Men hvad betyder det så, når man står der, at vejret ikke spiller nogen rolle, hvis man kan sige det på den måde? Altså, det betyder jo, at man har taget alt muligt andet, som kan genere en væk, og så kan man koncentrere sig om det vigtige at lære at stå på ski, så man er skarp og rigtig glad for det, når man kommer afsted. Det gælder om at blive god herinde, så man kan komme meget afsted udenfor. Ja, fordi man kan sige, at en af dine kæpheste, det er jo, det her, det er ikke i stedet for at stå på ski i virkeligheden. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Det gælder om at gøre folk interesserede og gode. Vi vil gerne have flere folk til at stå på ski, og så skal de rigtig meget udenfor. Det er et supplement, træningsredskab, og så skal de afsted på ski i den gode sne. Hvad er forskellen på det her, og så at tage til Vallåsen i Sydsverige og tage en endagstur der? Altså, der er en masse, man kan lære her, det er nemmere at træne her med instruktøren. Der er kun 3 mennesker på bakken ad gangen, og vi har en masse uddannede instruktører. Og så er det en hel masse træning på kort tid. Båndet ruller, der er ikke så meget med lift og så videre, så det er bare at få trænet igennem. Og det er det samme, man lærer her, som man kan lære udenfor. Bare lidt mere intenst. Så tænker jeg også på, altså december måned, den her vinter, og i øvrigt også sidste vinter, masser af sne og frost og så videre. Kommer der så folk herind indendørs på en gulvmåtte? Altså, der er heldigvis så en masse, der tager til Vallåsen i Sydsverige og en masse andre steder og træner nogle små ferier og så videre. Men vi har så en masse andre, som kommer og træner. En masse børn, der også skal prøve det første gang. Forældrene er i tvivl, om det er noget for dem, og så kommer de og prøver, og de kommer også, når der er sne udenfor. Og meget kort, hvad sker der i uge 7 og 8, når alle danskerne de tager på skiferie? Ligger du så og slapper af? Der er heldigvis mange danskere, for os i hvert fald, som er hjemme, og de kommer så selvfølgelig og hygger. Jamen tak skal du have. Det var Peter Tanev her fra Skicenteret. Jeg skal ikke stå mere på ski. Jeg skal ind i baren på afterski.